Arbejder du med e-commerce, så har du helt sikkert også arbejdet med heatmaps. Og det, der går igen, det er, at det er lidt svært at finde ud af, hvad man skal bruge den her data til. Ved ikke bare at kigge på, hvor kunderne klikker, men ved i stedet for at kigge på, hvad det er, der konverterer, så får du altså at vide, hvilke elementer på din webshop, der tjener flest penge. Vi viser dig nemlig både, hvor kunderne klikker, men også hvilke elementer, der konverterer bedst. I eksemplet her, der viser farven antallet af kliks. Det vil sige, jo mere rødt elementet er, jo flere kliks har det fået, og jo mere blåt elementet er, jo færre kliks har det fået. Men det vi så har gjort, det er, at vi har lagt revenue per klik ind. Så nu ved du, hvad hver klik er værd i kroner og øre. Det er lidt inspireret af detailhandlen, hvor de arbejder med space management. De er knivskarpe på, hvad en hyldemeter er værd, og hvad den skal sælge for. Når du skal planlægge en kampagne, giver det ikke nogen mening at genopfinde den dybe tallerken. Med Historian tager du dit heatmap fra det ene år og sammenligner med dit heatmap fra forrige år. På den måde så har du alle de bedste forudsætninger for at lave den bedst mulige kampagne til det kommende år. På den måde så er det ikke længere mavefornemmelser, så er det data, der ligger bag dine beslutninger.